Nu har jeg forresten her gæst med. Jeg har sådan en pis anden gear, vi kan tisse på alle sammen. Han skulle da så en gear. Ja. Nå ja, det er sgu da. Snak om Glob. Det er sgu ham. Gæst, det er ham, der ejer stedet. Hvad fuck mener I med gæst? Ja, så er vi jo nødt til at have ham med jo. Det er hans hus, I sidder i. Hvad fuck mener I? Nå, gutter. Ja, jeg synes, at gagen den er lidt tør. Ja. Kan I se, nu skal klokken 12. Jeg tror vist, at det er yderligere for tør. Ja, kør den fjerde. Ja. Velkommen tilbage. Det er det jo den 4. december. Folk er glade. Samtidig så flyver julemanden. Ja. Altså, julestemningen begynder at komme op. Kan man godt mærke. Så skal vi starte med en julekalender? Ja, det tænker jeg da. Se, hvad vi skraber i dag. Hvem er her? Ja. Herovre. Skraber vi fjerde. Og hvad får vi? Tromme! Det vil sige, vi mangler kun 4 trommer. Men, John, kan du få jer, hvad er det, vi mangler? Vi mangler Julebar! Oj. Ja, den tager jeg, den her. Den har jeg, det her det er jo en øl, jeg selv har glædet mig til, at vi skulle drikke. Er det fra 2007? Det, ja, der er den. Det er, nej, det er brød, det der rundt. Nå, ja. Hvad hedder det? Det er en Christmas Bock fra Thisted Bryggeri. Den har hele 7%. Hold da kæft. Er det sådan en mobbedreng? Det er en god mobbedreng. Men jeg tænker, vi skal få... Men er der pand på? Der er pand på, og det er en pand af. Det, ja, det har det, der er kun det, jeg gør, det er, at vi åbner for lortet. Altså, har du lige på 2? Gå hen og vis den. Gå hen og vis den. Så tage lidt ekstra. Du åbner øl for nu af. Det er ikke noget bedst uden en fest. Julebok her fra Thisted Bryghus. Skal vi lige starte med at dufte til den igen? Ja, det gør det. Det er sgu meget fint. Det dufter Jeg sgu af øl. skal sgu på næstværk. Det dufter sgu af øl, den her. Så dufter der fandme meget til. Nå, Det første. Ja, hvad skal vi have? sød. Den ligger sgu godt på glasset. Det gør den. Det lugter med blandet øl, det her. Den har den der hvide, ved du, sådan lidt frugt. Det lugter af nummer 2. Ja, den lugter nummer 2. Men nummer 2, jeg har sgu ikke været ude skider af det. Nej, det er... Hold din kæft, Magnus. Nej, jeg ved godt, hvad det er. Ja. Jeg siger det jo. Skål! Den er faktisk fed. Den har en dårlig eftersmag, men den er god, når du drikker den. Når den kommer ind i munden, så er det der gode juleglæde. Julebryg. Den er du god. Ja, den er faktisk også god. Den er faktisk udmærket. Den er faktisk udmærket. Ja. Nå, Glo, så er det dig, der starter Du ved, når man sidder der og lige har spillet pakkelej med familien, og man er træt af at høre på bedstemor snakke lort, så er det sådan en her, man fyre, føler jeg. Bedstemor snakker aldrig lort. Ej, den bedste måde, han skal aldrig lov, hvad mener du? Bedstemor giver gode gaver. Ja, skål på bedste. Skål på bedste. Skål lige på bedstemor. Skål lige på bedstemor. Hvor ligger Magnus' liv? På bunden! Jeg synes ikke, det er en af de bedre. Det synes Jeg du giver den en 5'er. En 5'er. Altså, jeg synes, du skal nok... Den er ikke den bedste indtil videre, men den er faktisk god. Så jeg vil nok lægge den på en 3. plads. Så jeg vil nok give den en 6'er. Jeg havde givet 6. 6'er, ja. Jeg tror faktisk, jeg ligger lige en tand højere. Jeg tror, jeg ligger den på 7'er. Okay. Jeg vil godt have den på 3. plads. Jeg tror, jeg lægger den på en 5'er. Det er i orden. Ja. Hvad siger du, John? Altså, nu er I ikke vant til at drikke sådan nogle stærke øl som mig, vel? Ah, nu. Ja. Den scorer til dig. Det er stabilt 5'er. Det er stabilt 5'er. Det er fair. 5'er. Ja, det er rigtig meget. Så den kommer i hvert fald over orange. den orange derovre. Den er også høj. Så er spørgsmålet jo. Skal den ligge imellem den orange og luksus? Nej, den sætter jeg sådan 4 til. Kan du godt? Det er den plads nu.
Det her, er det en anden eller er det en tredje plads? Det er en anden sats. Nej, det er en tredje. Nej, det er en tredje. Hold din kæft, Magnus. Vi ligger den på en anden plads. Ja, ja. Er alle okay med en anden plads? Ja, det er fint. Nej. Vi sagde alle sammen 4. Vi sagde alle sammen 4. Nej, jeg synes sgu, den her luksus stemmer bedre. Ja, det vil jeg også. Ja, jeg synes, en tredje plads er flot til. Flertal siger den tredje plads. Ja. Nej. Jeg Vi tager sagde med. som 4 til manden. Jeg tager med. Vi er klar på den. Det kan godt stå med på det her. Det kan godt stå med på. Synes det går hurtigt, det Men er altså, det er jo den 4. december. Det må betyde ikke noget. Jo, det er den 4. december. Har vi ikke startet? Jeg har jo snakket lidt med min julefar om, ja, jeg skulle lige gå glas. Vi står herovre. Og at han har jo sendt mig en gave på forhånd. Nå! Sådan en god snaps her. Satan! Aalborg Akvavit. Hvor mange procent er det, den har? Den har hele 45%. Det var godt nok. Men vi skal jo have julefar med. Julefar skal med. Har vi bare en givet gave, han skal ikke have sin egen gave. Nej, det vil jeg sige. Okay. Jeg må gerne være tilbage på sin egen gave. Ja, det må det godt. Altså, er det rent sprit, eller hvad fanden er det her? Det skænger godt af. Det er en god en. Er der? Jeg har ikke fået det nu. Nej, du er godt nok ikke på den måde. Skål! Skål! Det var sgu god. Men tak skal du have. Vi tager lige så dybt indånd gennem munden nu. Ja, lige præcis, den er svag. Det kan varme i maven, jo. Ja, det er det, der er meningen med det. Hvem er det, der gemmer væk? Hvem er det, der gemmer en halv snaps hernede? Der er jo set, der gemmer en halv snaps hernede. Jeg lille ryg, Ja, lille ryg, der ikke er drukket. Der er en, der ikke har drukket ud. Ah, det er vist ham her. Ham med dobbelt hue på. Ja. Er du også sådan lidt, som om du er i Tivoli lige nu? Hvad var det, du sagde, Magnus? Eller hvad? Om Magnus? For mig. Hvad var det, jeg skulle med Magnus? Hvad det var? Martin synes, det er svært at gå mod. Du sagde, var 7. gjorde du ikke? Jo, Og jeg sagde den hvad? du sagde Pierre. Så har vi i dag en 4, ikke? Ja, hvad sagde han? Jeg har det fint. Hvad sagde han? Jeg sagde lige, jeg sidder sgu lidt i Tivoli og har det sådan lidt. Nej! Nej! Ja! Nej! Hey! Jeg er ikke i Tivoli nu. Mig og Martin, vi ved om det. Hvad for en dag? Du sagde, at den der kommentar, den kom. Jeg sagde den 4. Og det er den 4. dag. Jeg har taget 2 af de her. Magnus, din svag. Det er sådan, det er. Du skulle holde en dag mere, så havde jeg tænkt 50 kroner. Det er sådan, der. Jeg har et billede på mig. Ja, ja. Fuck dig, hold. Og jeg kan lide det. Hvad snakker du Tivoli nu? Men det er jo Magnus, fordi han er sådan en svag, så hvis I lige bettet på, hvornår han blev fuck, bitch. Dejligt. Ja, jeg sagde det. Nogensinde bedt på sine venner. Det er ikke i orden. Bitch. Nej. Var det det? Jeg synes, at den her point, for at rammer præcis datoen. Det er sindssygt. Hvor jeg har ikke spist noget der. Jeg har det fint. Jeg er jo ikke på Vi spiste for 2 timer siden, mand. Svag, Et par nuggets. Et par nuggets. Vi spiser kilo nuggets, bro. Ja, tusind tak fordi I så dagens afsnit. Jeg håber selvfølgelig, I vil følge med i resterende afsnit. Hej. Jeg holdt det sgu da ikke. Hold sgu da. Vi stod sgu da pisset sammen. Jeg synes lige, vi skal give en shout-out til Magnus. Jeg synes, han har sådan et godt greb. Er det nu værd,